Ja, jeg vil gerne fortælle lidt her om en ny ting, der er kommet i Excel, og det er minidiagrammer. Minidiagrammer er sådan nogle små, søde diagrammer, hvor i modsætning til de andre diagrammer i Excel, som kan være ret store og ret kunstfærdige, man kan gøre mange ting med dem, man kan manipulere størrelse og gørelse og farver og få 3D, så er minidiagrammer det stik modsatte. De er nemme, de er hurtige, de kan ikke så meget, men det de kan, det er de gode til. Jeg vil gerne vise, hvordan man laver et minidiagram. Jeg går ind under Insert, og i og med det her det er en engelsk version, så er det minidiagram på engelsk hedder sparklines, så jeg skal herover og have line som sparkline. Jeg klikker på line, så spørger den med det samme, hvor vil du tage, hvilke data vil du gerne vise? Så siger jeg vil gerne vise alle dem, der ligger i min tabel her, som er forberedt specielt til lejligheden. Der. De her data, det skal være mit udgangspunkt for mine minidiagrammer, og jeg vil lave et diagram for hver af de 4 vandrette serier, der er, altså æbler, pærer, bananer og kiwi. Jeg siger OK til det. Hvor vil jeg have dem vist henne, spørger den mig så. Jamen, det vil jeg gerne have vist herude i de 4. Det er sådan set nok. Så klikker jeg OK til det, og så kommer der de sødeste minidiagrammer herude. Jeg kunne også vælge at vise dem som søjler. Jeg klikker lige herude, og så går jeg ind under Insert, og så tager jeg dem denne gang som columns, altså søjler, og igen spørger den mig, hvilke data skal være min input. Jeg vil gerne have de 4 her, og i og med at minidiagrammer, de er så små, de fylder kun en cellestykke, så skal jeg selvfølgelig også markere 4 celler til de 4 serier. Men først skal jeg lige have gemt det her. Det gør jeg nu. Så spørger de, hvor vil du have dem vist henne? Det vil jeg have herude. Så siger jeg OK til det, og OK. Og vupsi, så har jeg fået vist diagrammerne som søjler. Der er ikke så mange indstillinger herinde. Man kan gå ind og markere negative søjler, eller negative punkter. Der kom lige en lille negativ en herover. Og man kan skifte farve på dem. Det gælder også de andre minidiagrammer. Men det er sådan set alt, hvad man kan. De er gode til en hurtig visning, og ja, det er det, man bruger dem til.